Velkommen til Kampquiz. En særlig udgave af den. Det er en stor kamp, der venter. Så jeg får også en ekstra stor quiz. Det er Team Wieland og Jus mod Team Danny og Vulke. Hvad hedder I? Brothers and sisters. In it to win it. Den sagde. Hvad spiller vi om? 10 englehop til taberne? Yes. Bare strækker, skal ikke bare sige det. Englehop, så skal vi så ramme taget. Ja, okay. Vi jumper set. En række spørgsmål. I skal skrive svarene på de papirer, I har fået. Blå og hvid hold her. Er I klar? Ja. I skal skynde jer at tænke om, inden jeg siger, hvornår tiden er gået, okay? Ja. Så prøver jeg at lege Hans Pilgaard her og holde styr på rigtige svar. Hvilket år scorede Hjalte Nørregaard det berømte mål i overtiden i guldkampen mod Brøndby? Skal vi vente den op, eller? Ja, når jeg siger 3-2-1. Lad os gå og vende. 2004, siger Wieland og Jus. 2005, budt det over på højrefløjen. Det rigtige svar er 2003. Ej, mand. Jeg vidste det, mand. Yes. Hey bro, jeg vidste det, Svend. Ja, de der typer. Nikolaj, han har jo desværre karantæne på mandag. Han har spillet 6 gange mod Brøndby i Superligaen for FC København. Hvor mange mål har han scoret i de 6 kampe mod Brøndby? Han har spillet 6. Vi skal have et svar. Det er spot on back, hold. Hvor er det fra? Jeg kender alle mål. Jeg lavede 2 på hovedet ind med venstre. Er du fan eller hvad? What? Se op til ham. Tredje spørgsmål. Tre spillere har scoret flest mål for FC København mod Brøndby i Superligaen, nemlig 7 mål. Vi skal have navnene på de tre spillere, der altså er topscorer for FCK mod Brøndby. Gennem tiden. Ja, 3 spillere. Som spiller eller har spillet? Har spillet. Okay. Vi skal have svar. Ja, jeg tror, jeg lige... Jeg ved ikke, hvordan man staver det, men... Ja, vi ved, hvem... Det er tanken, der tæller. Tanken, der tæller. Okay. Er I klar? Ja. Er du klar? Ja. Jeg har ikke glemt, hvad det er. Wieland og company skriver Darmendøj, Cesar Santin og Zuma. De skriver Zuma, Endøj og Albeck. Zuma, Endøj, det er rigtigt. Den tredje, det er Lars Højer. Så det må blive en uafgjort 2-2 her. Der skubber vi. Der skubber vi Lars. Okay. Ej, skuffende. Skidt, hvad? Jeg tænkte på dig, Danny. Hvad med mig? Men, Jeg tror, Wieland har scoret flere mål end Danny mod Brøndby. 3-3. Fjerde spørgsmål. Christian Poulsen, han scorede mod Brøndby i kampen, hvor Zuma lavede sit sindssyge saksesparksmål. Spørgsmålet er, hvor gammel var Christian Poulsen, dengang han scorede i den kamp? Jamen kig ærligt, hvad begynder du at kigge på vores svar? Ja, nu bare. Lad være med det der, Jus. Nej, det er ikke det. Det rigtige svar er 21 år gammel. Det var også helt galt. Ja, okay, slap af. Det er næsten slap for jer. Rolig, mand. Nej, fordi 18, der spiller han slet ikke. Han spiller der. Nej, som 18 år. Fik debut som 20 år. Godt, stadig 3-3. Næst sidste spørgsmål. FCK TV lavede en ret vild video af det seneste derby for et par uger siden. Hvor mange gange er den video, der hedder Copenhagen Derby, blevet set på YouTube? Det skal I vide, ikke, drenge? Se ikke FCK TV? Jo, jeg ved det. Nemt. Så er man klar. Nej, gutter. Så svært det ikke er så meget, gutter. Væk med ham der. Prøv at distrahere jer. Prøv imod mig. Ja. Nå, vi prøver. Kom. Er I klar? Ja. Yes. Wieland skriver 500.000 gange. 60 millioner, man er du helt væk. Hvad, vi tropper vores... Han skrev... Nej, han mener 1000. 60 millioner. 60 millioner. Slap af. Ronaldinho tricks ikke at få 60 millioner. Er vi enige om, vi er tættest på, er vi? 60 millioner, altså er du helt væk? Det var en fejl. Selvom det er 60.000, er der stadig fejl. Kom nu, følg lige med i TV. 600.000 eller sådan noget. 60 millioner, så har du selv set dem de 59. Ja, det er mellem 5 og 700. Skal vi bare høre, skal vi høre svaret, eller skal vi... Det er lige meget. Selvom det var 60.000 og 60 millioner, det er forkert. Det rigtige svar er 528.000. Bang! 500.000 herovre, bro! 500.000. Prøv at høre, du sagde ikke, hvem der er tættest på.
Nå, men det er den, der får 500.000. Hvorfor? Det ser du ikke noget. Nej, jo, for det er selvfølgelig... Som om vi skal ramme præcis, der kan være en, der ser det nu jo. Så er det som bare, man nævnte de tre spillere der. Nej, nej, fordi hvis, hvad hvis der er en, der ser den nu, så stiger den også med en jo. Det kan du ikke sige, du skal bare ramme. Skal han bare sige reglerne ordentligt inden jo? Arh, jeg ved også godt selv. Det er 500.000 jo. Det siger bare, det er min fejl. Det er min fejl, det er selvfølgelig det her. Prøv at høre, det her, det var selvfølgelig tættest på pointet. Den kan ikke snakke ud af, drenge. Er vi om 60 millioner? 60 millioner gange. Det er okay. Ja, dårligt taler, det fint. I får pointet. Godt, sidste spørgsmål. 4-3 står den til Vieland og Tutu. Er I klar? I kan ikke tale ud af den der, der er 60 millioner undskyldninger derovre fra. Det går verden rundt jo. Ja, ja. 60 millioner. Like Ronaldinho ikke har fået. Men tak for tilliden, det er godt at høre, at du tror på os. Er I klar? Sidste. Seneste opgør mod Brøndby på udebane endte 3-1 til FC København. Det var for knap halvandet år siden. Kan I nævne de fire forsvarsspillere i den kamp? Og der er altså point for 1-4, hvis I vil have alle sammen rigtigt. Tre, to, en. Er I klar? Så kører vi. Johan, læs højt. Jeg kan ikke læse din svenske kravtær. Johan. Det er rigtigt, det der. Oh, lad os høre. Johan, læs højt. Jeg kan ikke læse din svenske kravtær. Er vi enige om, det er det rigtigt der? Jo, det er helt rigtigt der. Remmer. Nej, undtæt den her. Remmer, ja. Det spiller ikke. George spiller ikke. Ja. Remmer, Pierre. Og hvad har du mere skrevet? Ikke flere? Du skal ikke lave nummer. Hvad har han skrevet? Ikke lave nummer. Vis den igen. Chris og Ragnar. Vis den igen. Ja, det er helt gården. Nej, Remmer, Pierre, Chris og Ragnar. Ja, det er ikke rigtigt. Vi siger Remmer, Pierre, Olof og George. Det er halvandet år siden, men George var ikke med. Det rigtige svar er Remmer, Olof, Pierre og Ragnar. Det er det. Vi har en, vi har tre hver. Okay. Så det er tre hver. Ergo. Yeah, 7-6 til Vieland og Jus. Op på hæsten, godt da! 1, 2, 3, 4, 5, 7, 3, 2, 1. Stærkt, kudder, mand. Så er vi. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.